Nej. Kør City. End det der værd. Den er AP, den er AP. Hvorfor pusher du, Gustav? Nej! Han kommer på tunnel. En tunnel. To tunnel. Bini tror, han er Han fejl. løber ind i B fra tunnel. To. E. Oh my god, vi taber den her. Alt, save den. Er det clutch? Er det clutch? Lad hurtigere, hvis Safe. de kommer ud nu. De kommer ud nu, Kasper. Ind til venstre, ind bagved dig. 6 bullets. 6. En bagved, højre. Bagved dig. Højre. Højre. Bagved dig. Kom! Det er bare ærgerligt, du ikke streamer. Ja, Eller... Oh my god. Jamen, aldrig til Uger igen. Aldrig nogensinde. Aldrig nogensinde. Han sagde Ali safe. Jeg sagde Ali clutch. Ali clutch.